Ja, vi er gruppe 12, og vi er Simon, Melissa og Katarina, og vi har i det her projekt valgt at fokusere på søgning, filtrering, samt det store overblik over alle projekter, som er uploadet på den her kommende projektportal. Og det har været rigtig vigtigt for os fra start af at beholde EAL's identitet hele vejen igennem, så der er en sammenhæng og et godt flow i det hele. Og det her, det gør, at projektportalen bliver mere personlig og giver et større overblik over, hvad EAL står for sådan skolemæssigt. I forhold til farvevalg, så har vi valgt at beholde de her 3 nuancer af den blågrønne farve. Vi har den mørkegrønne her, og så har vi den lyse på knapperne. Og så har vi selvfølgelig den grå som en sekundær farve. Derudover så har vi valgt at have et login-funktion heroppe i højre hjørne, hvor man kan klikke ind og logge ind som enten elev eller som lærer. Og der havde vi tænkt, at man kunne bruge ens Unilogin. Derudover så har vi det engelske flag heroppe, hvor man har mulighed for at kunne skifte sprog, så hele projektportalen bliver på engelsk, da vi jo også har nogle udviklingsstuderende, som også skal kunne uploade og forstå den her projektportal. Når man så er logget ind, så kommer man direkte ind på alle projekter, der ligger inde på den her projektportal. Og der er det sådan stillet op meget enkelt, så det nemt giver et overblik over de forskellige projekter. Og så heroppe i headeren, der har vi de nyeste projekter, som kommer til at køre, sådan så man kan se lige lidt af hvert, hvad der findes derinde. Når man så går videre og holder musen hen over min profil, så som lærer kan man så gå ind og se sin egen elevers projekter, noget statistik over de forskellige projekter, linjer, og så har de gemte projekter, altså man kan gå ind og gemme de projekter, man gerne vil se igen. Og som elev, der kan man gå ind og se sine egne projekter, og se noget feedback, man har fået på sine projekter, og så igen gå ind og se nogle gemte projekter, hvis man nu har fundet nogle, man kunne finde noget inspiration fra. Så har vi så inde under alle projekter, der kan man så se de forskellige linjer, og vælge at klikke derinde under. Ellers, når man går ned i projekterne, kan man filtrere, og eventuelt vælge studieretning og semester og måned og år for hvilke projekter man gerne vil søge under. Og så har vi et søgefunktion også, hvor man kan søge på de forskellige projekter. Og så har vi inde under de gemte projekter, der kan man selvfølgelig se de projekter, man har valgt at gemme og gerne vil se igen. Og så hvis man går ind under sin egen profil, så står der så noget om sig selv, og her kan man også uploade til projektportalen sine projekter. Ja, det var vores bud på en mulig projektportal.